Og så næste spørgsmål, det er, hvad hjælper reklamer? Altså, kan I mærke, at det virker? Eller kan de firmaer, I reklamerer for, kan I mærke, at hvis de øger deres produktion af reklamer, at det virker? Nu, det man laver, eller vi laver, det bliver, altså, nu lyder det kompliceret, det bliver testet. Ja. Det vil sige, at før der bliver indrykket noget, så bliver det testet ved forskellige forbrugere, og hvad synes I om det, og skal Audi, hvis det er Audi, kommunikere sådan. Det er den ene ting, så det er noget, der hedder prætest. Og så efter, at kampagnen har kørt, så bliver der lavet det, der hedder posttest. Det vil sige, at så kommer man ind og ser på, hvor mange har lagt mærke til det, hvordan har de reageret, og hvad har man fået ud af det. Eksempelvis har vi lige kørt en stor kampagne for Audi på deres servicekoncept, det vil sige, at man gerne vil have flere mennesker ned på værkstederne. Og det har resulteret lige pt. I en stigning på Audis værksteder på over 35%. Så man er gået fra en belægning, som i januar og februar plejer at være relativt lav, til at man har over belægning lige pt. Så det har været, men altså tingene, de bliver ligesom testet, fordi der bliver brugt rigtig mange penge. Ikke bare på udvikling af reklamer, men specielt på det, der hedder indrykning af reklamer på tv, i aviser, online osv. Så der bliver brugt milliarder og milliarder, og alt sådan noget, det bliver hele tiden monitoreret, hvor meget giver det i effekt. Altså, hvad giver det af afkast? Okay, ja. Og så vil jeg spørge, hvor lang tid tager det for, at for en reklame bliver til altså fra en idé bliver til sådan et format, og I sender det sådan ud? Det er meget forskelligt. Altså, lad mig give et eksempel på det bureau. En del af os, som har startet et nyt bureau for os selv, vi var sidste gang hos noget, der hed Grey København. Der lavede vi alt det her Coke Zero til 102 markeder. Det tog rigtig lang tid, fordi Coca-Cola internationalt, de tester utrolig meget. Det vil sige, at hver eneste gang vi havde udviklet noget, så blev det testet. Og ikke bare testet i Danmark. Det blev faktisk ikke testet i Danmark, men det blev testet på de store markeder. Det blev testet på det tyske marked, det blev testet på det engelske marked, det blev testet på det franske marked. Og da vi kom op og dækkede de her 102 markeder, så kom der også nogle andre ting til. Det vil sidde at sige, at fra at vi fik en idé, så skulle vi beskrive den idé, så skulle du lave, hvis det var eksempelvis en film, så skulle du lave en animeret film. Du skød ikke filmen med virkelige personer, men du tegnede det, og så animerede du det. Det vil sidde at sige, at det blev ligesom næsten en tegnefilm. Den blev så testet på alle de her markeder. Det tog rigtig lang tid. Så skulle alle testresultaterne tilbage. Så skulle man vurdere, kan det her koncept, som vi kalder det, holde, eller skal vi tilbage og lave nogle nye film? Så der var sådan mange frem og tilbage hele tiden. Så der tog det faktisk fra, at du fik en idé, til at du skød reklamefilmen ofte op til et halvt til et helt år. Okay. Så er der nogen, hvor du kan sidde og sige, jamen der kan du få idéen samme dag, og næsten kan reklamen være i en uge senere, hvis det er en åben husannonce til Audi eller et eller andet. Okay. Det er meget forskelligt, hvad det er for en kunde, og til hvor mange markeder der er. Så jo flere markeder der er, så jo længere tid tager det jo så. Det kan du godt sige, og desto mere testivrig kunden er, desto længere tid tager det. Okay.